Jamen goddag mine damer og herrer, det er videoblog 2, dag 2, 2. juli 2015. Jeg gør mig klar til at køre ud på min cykeltaxe, og i dag er jobdag fra 10 til 22, så det er også en speciel dag. Der er ikke nogen bestilte ture. Det kan være, der bliver ringet, det ved man aldrig. Men i hvert fald, hvis der ikke bliver ringet eller skrevet på e-mail, jamen så er det en dag fra 10 til 22, hvor at jeg selv skal få turene på gaden. Det vil sige, at jeg ikke bare kan sidde og lulle mig selv i søvn. Det kan jeg godt, men så får jeg ikke noget arbejde, får jeg ingen ture. Så den dag, hvor jeg skal være på beatet, og den dag, hvor at der skal være energi på drengen, og ro selvfølgelig, det er også vigtigt. Så ja, hvad der ellers sige? Nyd København. København er modståelig om sommeren. Solen skinner. Jeg har lige kigget ud af vinduet. Det er fantastisk. Og jeg glæder mig rigtig meget til at tale med jer igen gennem skærmen i morgen. Så have en rigtig god dag, og pas godt på jer selv derude. Hej.